Nu er vi nået til det sidste nummer, inden vi holder pause. Det er vores gruppe Move It Mini, der skal danse for jer. Vi har lavet en lille historie. Vi skal tur ud på havet og under vandet osv. Inden I får lov til at se det, så vil jeg sige, at lige minde jer om, at hvis nu det er, at I har lyst til at være med på vores forårssæson, så har I en fordel ved at tilmelde jer inden den 15. februar, fordi så overflytter vi nemlig jeres medlemskab gratis, og det betyder, at I sparer 150 kroner. Så hvis jeg har lyst til at være med, så kan man lige så godt spare de der penge, tænker jeg. Det sidste nummer, vi har til jer her inden pausen, det er et nummer, jeg har lavet sammen med Sille, og det har vi kaldt Under the Sea. Værsgo. What more are you looking for?
Tak til børnene. Tak til Sille. Tak til mig selv. Nu holder vi en lille pause, og vi tager igen 15